Ja, jeg vil gerne forklare om den centrale figur i differentialregning. Først så vil jeg så indtegne et koordinatsystem og en funktion. Et røringspunkt og det mobile punkt. Røringspunktet har x-værdien x og y-værdien f af x. Det mobile punkt har x-værdien x plus delta x og y-værdien f af x plus delta x. Delta x, det er afstanden her mellem den ene røringspunktets x-værdi og det mobile punkts x-værdi, og den er så delta x, og delta y er forskellen mellem de to punkters y-værdi. Sekantens hældning, som er en lige linje, som går igennem begge punkter, den findes ved at skrive a sec delta y over delta x. Vores delta y-værdi er så de to punkter trukket fra hinanden, så det vil sige a sec er lig med f af x plus delta x minus f af x over delta x. Derudover har vi en tangent, som går igennem et punkt, og det er desuden det samme punkt som vores sekant, eller som røringspunktet. Og tangenten, eller differentialkvotienten, som den også hedder, tangentens hældning, den findes ved at finde f mærke af x.